Thomas der, ikke? Han lagde totalt meget af den festen fredags. Ja, han er sådan en player. Så meget. Jeg ved ikke, Knaller vil Charlotte også ikke sådan som han. Hvorfor tror du så, at du dropper ham flere gange? Okay, bare slap af. Du skulle bare gennemtrække. Gennemtræk. Ja, så. Ja. Noget galt? Nej, jeg tror bare godt, at jeg er sådan lidt træt, så jeg smutter bare nu, ikke? Okay. Skal jeg bare begynde at løbe igen? Ja, det bliver fint. Yes. Har nogen? Nej. Slet ikke. Nej. Katrine, prøv nu at høre her. Det er jo fordi, at... Ja, jeg kan jo rigtig godt lide dig, og da du ligesom... Ja, da du afviste mig til festen, der blev jeg altså lidt ked af det.